Hej og velkommen til Kap og Lappe. I dag der, skal vi spille noget. Jeg tror mig og Kap, vi har levet lidt under en sten. Fordi så kommer Lappe til mig og siger, vi skal spille Slope. Vi skal spille Slope. Og så siger jeg, hvad helvede er Slope? Og så siger hun, det spiller alle. Så kom vi ind nu her, fordi jeg egentlig stadig ikke, hvad det er. Og så kigger jeg på det, og så siger jeg, Lappe. Det spillede folk for 10 år siden, er det her. Ja, det er rigtigt nok. Det er et gammelt spil. Folk åbenbart, i hvert fald på YouTube, har spillet for 2 måneder siden eller sådan noget. Altså, det ligger inde på Y8, ikke også? Så det må betyde, at det er oldgammelt. Det er et stressspil, som ingen af os Altså, det er jo ligesom, at man spiller Minecraft, ikke? Og jeg magter ikke det der med at hoppe, og jeg ved ikke hvad. Det gælder egentlig om, at nu skal vi slå alles rekorder. Vi skal. Jeg tror, den, som der bliver snakket rigtig meget om, det er Lasse. Lasse Hat, eller hvad? Yes. Han skulle vist være rimelig sindssyg til det spil. Jamen, det her. Det undrer mig ikke. Altså, han er sådan en mand, så sidder han og spiller det i 4 år. I 10 år, ja. Siden det kom ud. Nu kører vi bare, og så den, der får den bedste rekord, ikke? Har vundet, og så går vi lige ind og ser, om vi har slået Lasse Hat. Okay? Okay. Ja, vi prøver at slå rekorder i dag, venner. Og altså, jeg har ikke spillet det her i 10 år, så jeg har aldrig spillet det. Rigtigt. Vi går bare direkte i gang. Jeg kan mærke, at det kommer til at stresse mig. Voldelive. Positiv, skat. Jeg er god til det her. Sig, du er god. Ja, okay. Når det... man styr. Okay, man styr. Jeg fik 1 point, og så døde jeg. Okay, når man får point, hvor længere man når? Åh, oh, nej. Ej, okay, jeg fik 5. Okay. Jeg er lige nødt til at genstarte midt, fordi der står resume med det hele. Okay, det her det er voldsomt svært. Andre er bare sikkert vanvittige til det her. Men jeg tror også, de andre, de er sådan lige, okay, inden vi starter en video, ikke også, så skal vi lige, spille en time, ikke også, ikke er dårlig. Ved I hvad, venner? Vi kører den lige ud, og jeg er godt nok dårlig. Man må ikke røre det røde, vel? Nej, man må ikke røre det røde. Det højeste, jeg har fået, det er 5. Okay, så fører jeg. Ej. Der er så langt galt med min tastatur. Det tror jeg overhovedet ikke. Den gør slet ikke det, jeg vil have. Hvorfor skal der stå resume midt inde i min skærm hele tiden? Hvis jeg ikke slår nogen rekorder, så fordi der står det der midt inde i min skærm. Okay, jeg har fundet ud af, at jeg skal i hvert fald ikke trykke fremad, fordi det gør den selv. Ja, du skal bare trykke okay, til siden. Okay. Det går. God. Og der står bare resume her. Fuld koncentration her. Ej, okay. Jeg slog min egen rekord. Jeg fik 12. Ej, du fik også 12. Ej, jeg sad lige og tænkte, så nu slår Leip mig allerede igen. Jeg tager lige min sokker af, kan jeg mærke. Jeg har min afslapningssko på, mine gode gamle Crocs. Jeg sidder i bare røv. Ah, okay. Og hvis man bare gjorde det, det kunne man sagtens. Okay, altså jeg er god til det her. Det skal jeg sige til mig selv. Jeg er ikke dårlig. Du kan, du vil, og du gør det. Og du gør det godt, Cap. Altså jeg kan mærke, man skal bare lige ind i det og sådan noget, så det er okay. Jeg kan mærke, nu gør vi det. Nu er det Lasse Hat. Jeg ætter dig, Lasse. Nej. Jeg slog rekorden igen live på gæt. Hvor meget? Nej, nu døde jeg, for jeg skulle lytte til dig. 13. 13. Flot, skat. Det kan godt være, at jeg sådan går ind i mig selv. Hvorfor hoppede jeg? Jeg tror, der er rigtig mange, der sikkert cheater. Hvad? Ej, det var snyd, det der. Jeg røg igennem banen. Jeg havde slået Lasses rekord der, hvis det ikke havde hørt det der. Det kunne egentlig være meget, meget interessant at høre, hvad jeres rekord sådan er i det her. Vi får dårlig selv. Er det noget, man spiller meget i skolen i dag? Vi skal ikke høre det, fordi jeg ved, at vi får dårlig selvtillid, når det så er folk, der skriver, jeg har en rekord på 4 milliarder. Der røg jeg igennem før. Sygt nød. Sygt nød. I sygt nød er de der huller der, hvor der bare er rødt rundt om. You got this, Cabbles. You got this, motherfucking Cabbles. Åh, nej, de rødte med. Ej, Cap, du er sygt god. Hvorfor hoppede den? Du er sygt god. Altså, jeg krullede helt ud der. Skat, når du sådan føler, du er i godt flow, så skal du ikke snakke. Okay, så går man sådan ind i sit happy place. Min rekord, hvad er det nu engang? Var det 33? Vi siger bare, det var 33. You can do that, Cap. Jeg tror, jeg slog min rekord. 16. Hvad fanden skete der? Så I ikke det der? Okay, du skal holde min kæft. Ej, du er sygt god, Cap. Jeg har aldrig nogensinde haft lyst til at skrige så meget i stress. Okay, kom så, Cap'en. Du kan se lige før, at jeg fløj igennem banen. Det har jeg ikke gjort på et tidspunkt endnu. Det vil ikke engang undre mig, hvis du seriøst tærpede det spil her, ikke? Og du bliver monster god, du vil. Jeg sidder bare dag ud af dagen. Du skal ikke overbryde mig, Leip! Hvis man bare lærer, hvordan du sådan klarer hver ting, fordi nogen af dem går igen jo, så skal du bare lære at gøre det hurtigere og hurtigere. Nej,
Jeg er så dårlig. Ja, det kan jeg godt mærke. Ærligt. For dig er det jo mere held end forstand, når du kommer videre. Jamen, det er mig, der er det jo sådan noget... Altså, det er indlæring. Fordi jeg er god. Kap, han har aldrig været god til skolen og sådan noget, ikke? Men sådan noget her til gengæld i skolen, ja, der smadrer han halv. Kan vi få, kan vi få lov til at se på computeren og der arbejde? Der kunne ingen følge med. Hold da kæft, ej, mand. Hvor er jeg dårlig. Altså, det er løg, fordi jeg tror, at seriøst bolden begynder at hoppe, når man får meget fart på. Ja, men det gjorde mine også, da jeg sådan havde mega godt flow, så hop. Flow. Jeg hoppede den bare rundt. Altså, det er også, det krøller lidt med øjnene ud, at alt bare grønt. Nå, ej, jeg synes, det er mega rart, så skal jeg ikke forholde mig til så meget. Ja, det er ret nok. Udover de røde og grønne. Jamen, det er også det, man kan lidt nok bedre se de røde. Så du Christian, bare lige hurtigt. Christian? Ja, og spille det. Ja, eller kort. Nå, du så ikke, hvad han nåede op på. Ikke hans højeste, nej. Ja, så lige nødt til at tjekke det. Ham vil jeg gerne tjekke. Jeg tør ikke at tjekke, lad os have det. Jeg skal bare lige vide, bare lige så jeg kan gå efter hans. Åh, oh, 16. Altså, jeg tror ikke, jeg er rigtig kommet over 20 endnu. Det er så ved at være sådan lidt... Jeg har noget kaffe på. Så får jeg energi. Nu kan jeg spille. Øj, sygt rart. Jeg lige mistet fart der. Jeg skal bare slå Yannis. Okay, jeg tror, du får en god score her. Ej, 30, mand. Altså, er det hans højde? Du har været højere op. Ja, jeg tror, jeg var på 33 lige før. Okay, nu er han højt. Nej, der er nu er han højt. Rigtig højt. Ej, der er 39, 40. Men det kan ikke klare det her. Han er så meget hapset i gameplay. Hvad det hedder der på? Nogle 50. Ej, det, jeg kan ikke mere. Men jeg tror også, det afhænger af, hvor lang tid man spiller det. Fordi jeg tror da også, altså hvis man sidder og tærper det her en time. Men jeg tror også, det er fordi os to skat, vi har sådan nogle hjerner, sådan, jeg skal være god fra første gang, jeg spiller det. Og ellers så... Ja, så giver jeg bare helt op. Ja. Så sidder man bare og kører i vrede. Bare så går det helt galt. Jeg kan ikke mere! Det kan være, at man bare skulle sætte sådan noget stille og rolig musik i ørerne. Så tror jeg bare, jeg bliver endnu mere irriteret. Jeg kommer altså godt nok ikke særlig langt. Hvad er dit højeste, skat? Ja, det tror jeg er 16. Du behøver sikkert nedgøre mig, skat. Gør jeg ikke. Jeg rent bare din high score. Den var sygt dårlig. Ja, enig. Okay. Jeg skal bare op. Jeg røg igennem det, og det er fandme ikke fair, mand. Så er jeg ligeglad, hvad I siger. Jeg røg igennem nogle gange. Jeg giver et mere, nu skal lige have en tår energidrik på den her. Ej, for helvede. Ej, der... Ej, så var jeg ved at tage en energidrik, var ved at ryge ud over det hele. Ej, lige så snart jeg følte, okay, nu går det godt, det godt. Så ved jeg ikke, så var der sådan nogen, der slog til min bold, så den bare fløj afsted. Det var da mit mål er at komme over 20 i dag. Mit mål er at komme op på 380. Så tror jeg, vi skal sidde her i meget lang tid, skal. Ja, men vi har ikke nogen tidsplan. Jeg skal bare spille slope resten af dagen. Bille, han har startet i vuggestue. Så nu kan vi sidde og spille slope hele dagen. Ej. Det er sådan lidt mærkeligt, at vi kan sidde det her uden os hele tiden skulle lytte til en baby. Og nu er han i vuggestue, og så sidder vi og vælger at spille det mest stressede spil i hele verden. Altså helt seriøst. Vi er bare nødt til at udsætte os selv for det lort her. Okay, det var heller ikke så stress med Bille. Det er mere stressende i hvert fald at spille slope. Skat, det handler jo bare om at sådan... Ej, slope. Jeg kom 22. 22. Så jeg skal ikke spille mere i dag. Du er derfor, du ikke sagde noget. Jeg kan ikke... Når jeg går ind i det her, ikke? Jeg kan ikke sidde og svare dig, for så dør jeg. Det behøver du heller ikke. Okay, men du må gerne snakke. Jeg kan godt sidde og lytte, men jeg kan ikke sige noget. Det der, det kan jeg ikke magte. Jeg kan ikke magte det. Der er noget galt med mit slope. Det er bare lige så, I ved det. Så det er endnu sværere for mig. Ej, artist, mand. Ej, det sagde ikke. Artist. Som du er artist, og så mand. Er der en specifik, du dør på hver gang, Leibsen? Og så kan jeg jo lige lære dig det. Nu holder jeg på min energidrik imens. Ja, det er mig ikke. Shit. Okay, jeg er nået 22. Når jeg ikke lytter og fokuserer på cap, så går det bedre. I love Pokemon Go, every day. I love ej, Pokemon det stresser, Go, skat. Every day. Pokemon Go. Det er mit hår dårligt. Det gør det hver dag. Du skal klippes. Jamen, du skulle da i det mindste lige sige, at jeg ligner endnu mere en fuglered, end det plejer at gøre. Kan du nogle gange ikke sådan kigge dig i spejlet? Jo, men det var det, der lige gjorde. Jeg prøvede at kigge mig i webcam, men hver gang jeg kigger til siden, så fager jeg hovedet. Så bare det er sygt irriterende, fordi ens hår, det klør konstant, når man sveder i det. Det føler jeg altså ikke. Så er det, fordi jeg ikke går i bad i øvrigt. Ej, nu døde jeg, Leif. Du skal ikke snakke til mig. Du gør det altså svært for dig selv, når du skal snakke sådan der hele tiden. Shit, 28? Der! Jeg er pisselig glad. Jeg er pisselig glad, jeg røg igennem der. Jeg røg igennem, Leif. Jeg gider ikke mere det her. I så det selv. Der er alt andet galt med mit spil. Og jeg er ligeglad. Og jeg havde slået verdensrekorden der. Leif, det ligner, der er noget, der hedder Slope Multiplayer. Hvis der er nogen, der vil se det, mig og Leif, Slope Multiplayer, så må jeg sige til. Mod hinanden. Spiller jeg det i Google Edge, ja. Hvis jeg bliver snydt her også, så gider jeg ikke mere, Leif.
Det er okay, skat. Det kan ikke være sådan, at spillet ikke fungerer. Jeg mener det. Det er rigtige følelser. Jeg har egentlig også sådan sittet med tanken om, ikke også? Noget, der måske kunne være sjovt. I var virkelig vilde med de her byggekonkurrencer, vi lavede i Minecraft, og det vil vi også rigtig gerne begynde på igen. Og især nu, hvor Bille han er startet i vuggestue, så har vi ligesom tiden, fordi det er lidt tidskrævende at filme. Jeg sad faktisk og tænkte, kunne det egentlig ikke være sjovt, hvis man faktisk kæmpede i bygget... Nej, bygget noget i Sims. Nej, det gider jeg ikke. Du er alt for god til det. Nej, det er ikke noget med at være alt for god. Okay, hvis vi gør det i Sims, I gør... Så vil jeg også have, at vi gør det i virkeligheden. Hvem bygger det bedste hotel? Nej, jeg tænkte bare, kunne det ikke være noget sjovt at gøre det i Sims og bygge nogle fede huse og sådan noget? Og så kan man jo faktisk gøre i Sims 4, gøre husene sådan tilgængelige for jer, så I kan flytte ind i de huse, når I spiller det. Du er så klog, Leif. Ved du hvad? Det er derfor, vi har dig her. Jeg mindes i hvert fald bare, at man kan sætte sine huse sådan online-agtigt, så andre kan gå ind og så downloade huset og sætte ned i deres egen verden. Og så kan den, der har lavet huset, kan se, hvor mange gange den er blevet downloadet, tror jeg, det hedder. Jeg vil godt kunne ind og snyde. Det er jo ikke sjovt at snyde. Ligesom du snyder i slope lige nu. Nej, for jeg kommer ikke særlig langt. Hvis jeg ryger igennem igen live, så går jeg, og det mener jeg oprigtigt. Så gider jeg ikke mere. Det er dem, der ryger igennem normalt. Ej, jeg fik stress der, fordi jeg kiggede lige op kort, og så var jeg bare sådan 40. Det skal man ikke gøre. Mega god, du kom der op på 50, gjorde du? 50, mand. Hæft, det kilder det dutter, det der live. Okay, jeg prøver en sidste gang nu. Nå. Okay, venner. Altså... Det spiller vi aldrig nogensinde igen. Jeg kom kun til... Jeg kan ikke engang huske, om det var 27 men eller sådan noget. Nej, ved du hvad? Det er fint. Det er bare forsøg, det gør. At man er med og har det sjovt. Og det siger jeg kun lige nu, fordi jeg har den bedste score også to. Ja, altså jeg synes faktisk, det var hyggeligt nok at spille. Der var et eller andet afslappende ved det. Men det var ikke, fordi jeg var god til det. Det var faktisk utrolig dårligt. Man skal bare lige finde, du ved, sådan... Jamen, jeg tror faktisk, altså helt seriøst, ikke? Jeg tror, hvis du sådan sad og hyggede dig med det her i fritiden, ikke? Du ville blive helt sindssygt til det. Der tror jeg faktisk godt, du kan slå Lasse. Hey, vi skal lige ind og tjekke Lasse, sgu da. Bare der, 107, 8, 9. Ej, jeg gider ikke. Altså, jeg har det så kort af 100 lige. Ja, jeg pakker sammen. Men tak, fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lige være i så husk at trykke like. Yes, og giv os lidt kærlighed i kommentarfeltet. Og så skal I huske, og subscribe. Yes, og så kan I jo også finde os på Instagram under kappalejbe.dk. Det er bare kappalejbe. Og på TikTok, der har vi også en account. Den kommer også op lige her. Den hedder bare kappalejbe. Altså, vi hedder kap og lejbe på diverse medier. Hele, og ellers så kappalejbe. Men tak fordi I så med. Så siger vi hej hej. Hej hej.